Og Lille er også dygtig. Den lige på dine fødder. Hvad gjorde Lilla? Lille er dygtig. Nå. Se. En lille bummelum. Ja. Ja, broen er også dygtig. Kan jogge oven på det. Det er godt, mor lige kommer og tørrer op. Ja, der ligger en derovre. Ja, gul har været i gang lige ved din højre fod. Ved din højre fod. Højre fod. Der, ja. Uha. Prøv at se her, venner. Kan vi ikke komme derover i det lille, synes jeg? Det kan vi se, jeg har så lidt svært med at nå det. Den stolte far. Uanset hvad de siger på stampapirerne, så ved vi bedre. Så ved vi bedre. Så er det lille nu, der er faren. Manjapin, kan du tage billeder af Manjapin? Og den stolte mor. Der er stor utilfredshed.